slå en koldbøt. Det var næsten hver mølle. Nej. Prøv at slå en koldbøt. Kom så, lille Jes. Nu slå en lille koldbøt. Nej, ikke på hovedet. Du skal have nakken på, synes jeg. Mark, prøv lige at gøre det. Ævlig der. Det er simpelthen gang i en koldbølfabrik, hvad jeg siger. Det var en væltepeter, det der. Kom nu. Vi laver før og efter. Er du ved at koncentrere dig nu? Så er man nødt til at optage. Jamen, hvis det lige nu er, hvad du kan, hvorfor gør du så ikke noget? Kom så. Vejrsmesterskaber i koldbøttedans. Har vi ikke nogen handsker med? Nej, men vi har et tæt, vi godt kan få til det. Ja, gerne. Ja, det er flot, det. Jes, du skal have lidt mere fart på. Det Så er, jeg stod på de der arme, de skal være der. det der, det er et rullefald, Jes. Er det ikke det, jeg skal lave? Nej, du ligner en, der får et skulderskub, og så falder du. Skal jeg hjælpe dig, synes jeg? Så kommer... Nå, jeg skulle bare til skolelærer, men det... Så kommer det jo ikke af sig selv. Så skal du sætte af med dine ben. Og når du sætter af, så skal du ikke lade hovedet gå her. Og det vil sige, at den kraft, der skal til, at du kommer rundt, det kommer ikke fra armen. Så hvis du sætter dig sådan her, så hjælper jeg dig. Så får jeg lidt hovedet ind, og så sætter du hånden ind. Har vi det på tæppet? Du lærte det, jeg gør, at jeg svipper dig rundt. Det skal du gøre med dine ben. Det er den flotteste, du har lavet indtil videre. Du Wey! skal runde lidt mere i ryggen, Jes. Tæt på. Ja, Det var en koldbøl. Ja, det Ja, var det jo rent. det var det. Men du skal runde lidt i sammen. Hvis det går ondt i ryggen, så skal du krumme. Du skal faktisk forestille dig, at fra du lander her, så har du kontakt hele vejen ned. Og så er du en bold, når du lander. Du lander her, og så bagefter her. Prøv at forestille dig. Det er ikke rigtigt, hvad du gør. Jesus første koldbøt.